Den gode leder får det bedste frem i sine medarbejdere. Det er det, det handler om. At fremme de gode idéer. At fremme det gode samarbejde. Evne at fremme de evner, som andre måske ikke engang aner, de har. Så ledere og team når de mål, der skal nås. Mercurii Urvalg har mere end 40 års erfaring i at få den enkelte leder til at vokse og teams til at præstere. Mercurii Urvalg, fordi mennesker betyder alt. Alle taler om afkast, men få sætter tal på din risikoprofil. Sådan er det ikke hos Nordea. Tal investering med Nordea og sæt tal på din risiko. Læs mere og book et møde på nordea.dk/investering. Efteråret er på vej, og Fru Storm vil stadig gerne have et godt indeklima. Jeg lufter lige ud. Er du også træt af gennemtræk? Så brug energien rigtigt og få Lindab Villaventilation. Bestil et uforpligtende tilbud og vind et weekendophold på villaventilation.dk. Til 24,4 km på literen er det svært at komme udenom BMW 3-serien. Se dine muligheder på bmw.dk/firmabil.